Jeg ved godt, det er sygt, at jeg ikke har været spørg, men jeg skal til en jobsamtale. Jeg kan ikke finde at binde mine slips. Det er fordi, jeg skal til jobsamtale her om en halv time. Ja. Og kan ikke finde at binde slips. Can you help me? Are you serious? Yeah, I'm serious. Vi har ofte så travlt, at vi ikke ser hinanden. Man færdes i det offentlige rum med indanvendte, nærmest lukkede øjne, som var man den eneste, som var der. Den utrolige kraft af menneskets venlighed over for andre. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan huske. Jeg har lært det på et job, jeg engang havde, men det er ved at være noget tid siden. Så, ja. Vi kan jo ikke have, at komme afsted uden at få bundet slips. Ved du, hvordan man gør det? Hvor er det fint, du spørger? Jeg kan godt prøve. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Ja, jo, tak skal du have. Du bliver sgu flot. Du får det job der. Ej, den er sgu fin. Den er sgu fin. Nu skal du bare se. Sådan. Ja, tak skal I have. Tak. Not the best for dig, ikke? To gange rundt, ikke? Og så op. Ja, I don't know, but I can try. Ja, yeah, this one is longer. Maybe I can try again. Det føles meget rigtigt. Mere hvordan den ser ud, så. Det er egentlig mest nemlig. Skal det så være at stå bagfra eller forfra? Yes, very good. Vi har sgu lige klædt på. Jeg skal se ordentligt ud. Tak for det. Det har gjort det rigtigt. Jeg tror, det er helt fjert det her. All the best for the interview. Thank you. I hope you get it. Hvad hedder du? Christian. Hej Christian, jeg hedder Fadim. Faktisk det er et eksperiment, vi laver. Vi filmer det herovre. Venlighed og empati. Byggestenene til et godt fællesskab. Øv dig en halv time om dagen på at udvise venlighed, både for dig selv og andre. Du er smukkest igennem dine handlinger, uanset hvordan du ser ud.